Hvis du gerne vil have en Flipper Zero, så skal du regne med, at den koster et par tusind kroner. Det fede ved Flipper Zero, det er, at man har bygget en masse ting sammen i én enhed. De ting, som Flipper Zero kan, er på ingen måde noget nyt. Det er gamle hacks, som du kan finde all over internet, hvis du gider. Og hvis du vil have det billigere, så kan du købe sådan nogle små nogle her til omkring 40-50 kroner, som kan nogle af de ting, som Flipper Zero kan. Men der kræver bare, at du selv går ind og programmerer en masse ting. Og at sige, out of the box er der også mange ting, Flipper Zero ikke kan. Der bliver du simpelthen nødt til at hente nyt framework. Men der er altså ikke noget ulovligt ved at have en Flipper Zero. Det du kan bruge den til, det er, at du kan tjekke, om din egen ting fejler noget, om du kan hacke din egen ting ned. Og så kan du bruge det som awareness, så du kan fortælle folk, ligesom jeg prøver her, at man skal faktisk passe på sine ting, fordi ellers så kan man selvfølgelig miste sine adgange og sådan nogle ting, hvis folk de misbruger det med en Flipper Zero. Det hele går ud på. Det er ikke fordi du skal købe Flipper Zero og rende rundt og hacke din nabo. Den går altså ikke.